Så vi har fået hjemmesiden Skole.du, som vi skal snakke om. Allerførst er der tilgængelighed og navigation. Jeg ved ikke om det bliver siddet, ja. Jamen så sådan er det en meget, meget simpel side med simpel layout. Hvis vi prøver at gå ind i matematikdelen, som er det vi skal snakke om. Så man kan se, at man kan vælge indskoling, mellemtrin og udskoling. Vi tager bare mellemtrin for at starte ud et sted. Så man kan se, at det er meget simpelt layout. Der står, hvad det er, og der er nogle tegn, der viser meget, meget godt, hvad det er også. Det er let overskueligt. Der er ikke for meget tekst, og det er ligesom sådan lettere at navigere og orientere sig ind på hjemmesiden. Hvis vi prøver at trykke på en, prøver at trykke på plus og minus for eksempel. Så kan man se, at man kan vælge nogle forskellige ting. Det er meget nemt at navigere sig frem. Yes. Hvis vi går videre til progression og udvikling, så kan vi se, at hvis vi går tilbage til, hvor man vælger klasserne, der kan man se, at der mangler altså udskoling indtil videre. Men det er så også en ny hjemmeside, så det må man jo aldrig kunne give dem. Men det er da selvfølgelig lidt ærgerligt. Ja. Opgaverne er præsenteret, det sagde jeg før, med genkendelige figurer og tegn, plus, minus, procent og brøker. Og hvert emne er jo delt op i de her fakta, opgaver, værktøjer og træninger, hvilket er meget godt. Og gør det netop så nemt at finde rundt i. Yes. Okay. I forhold til differentieringsmuligheder, så kan man se, at det ligger op til, at der er nogle varierede arbejdsformer. Først så kan man gå ind og se på noget fakta omkring plangeometri, så kan man løse nogle opgaver. Så er der en kategori, der hedder værktøjer, og til sidst en, der hedder træning, hvor man lige kan få det lært. Og herinde, der er det delt op i forskellige niveauer, i A, B, C og D, hvor A er det letteste, og D er det sværeste. Det fremgår faktisk ikke, at det er på den måde, det er delt op, altså hvad der er det nemme og hvad der er det svære, og det kan man selvfølgelig godt kritisere lidt for, men det er sådan, det er. Så er der nogle vekslende temaer, eller nogle forskellige temaer, som på forskellige måder knytter sig til elevernes hverdagspraksis. Hvis vi prøver at gå ind i procent. Her. Så var det opgaver? Nej. Og det var en træning. Nej. 3 fingre. En træning, og så tager jeg den sidste. Så kan man for eksempel se, først er der sådan nogle simple opgaver her, men så kommer der noget med penge og noget med basketball og med en kasket og en MP3-afspiller, som alle sammen er noget fra deres hverdag. Og ja, i forhold til differentieringsmuligheder, så kan man også sige, at der er den her kategori, som hedder værktøjer, hvor man kan gå ind. Og altså det er som om, der bliver linket til nogle andre programmer, som man kan inddrage i undervisning, og på den måde differentiere det. I forhold til supportfunktion, evaluering og hjælp, der kan man sige, at det er delt op i de her emner, som gør det let for læreren at finde ud af, hvad for nogle opgaver man vil have med inden det emne, man er i gang med. Og på den måde så kan man let planlægge det sådan både på kort sigt og lang sigt, hvor man kan gå ind i en time, så hvis man ikke bruger noget supplerende, så kan man gøre det, eller man kan også gøre det på længere sigt. Målene i forhold til forenklet fællesmål og deciderede læringsmål, så fremgår det faktisk ikke, hvad målet er med de forskellige opgaver. Så læreren må ligesom selv koble opgaverne og læringsmål. Og der ligger selvfølgelig noget arbejde for lærerne. Vi tænker, at når opgaverne i sig selv er så simple, og det er så let at navigere rundt herinde, så er det bare en lille kritik. Ja, og vi tænker det der med, at læreren på en eller anden måde ligesom skal ind og ligesom at forberede sig, ligesom at have tjekket de forskellige opgaver i hjemmesiden ud, fordi det ikke er så klart med mål. Så det er meget godt, at læreren lige gør det, inden han går i gang. I forhold til sammenhæng, så fremstår programmet som et simpelt udtryk med hensigtsmæssigt samspil med de forskellige tekst og med billeder, som vi så før, med bolden og jeg tror det var inde i procent, ja. Og så den træning af den sidste.
der med bolden og penge og med teksten, for eksempel noget med kasketten her, hvor kasketten er nede til med 80%, før kostede den 250 kroner, hvad koster den nu? Og det er meget noget, eleverne kan relatere til. Og hvis vi skal snakke om legitimitet og programmet i praksis, så er det et ret nyt program. De virker egentlig til at være meget up-to-date, synes vi. Og vi håber selvfølgelig snart, at udskolingen er klar, så vi kan prøve den. Vi venter spændt. Programmet svarer egentlig meget til, hvad der er relevant i forhold til temaer og problemstillinger. Og nøgleproblematikker i samfundet. Igen det her med, at det henviser meget til elevernes hverdag. Skoledu.dk stemmer også overens med folkeskolens målsætninger om altid udvikling af elevernes kundskaber og færdigheder. Ja. Så alt i alt er det en meget fin side, meget overskuelig, og også bare for eleverne, hvis de skal sidde i et rum, hvor det kun er eleverne, og lærerne ikke er der, så er det også meget overskueligt. Og måske bare lige en hurtig gennemgang af programmet, så tror jeg det. Ja. Og det rummer rigtig mange forskellige muligheder for arbejdsformer, differentiering og så videre, forskellige niveauer. Så det synes jeg er rigtig godt. Ja, også i de forskellige klasserum, som der er både, altså det kan både bruges i undervisningsrummet, og det kan også bruges i opgaverummet. Så ja, Tak for denne gang. det var det.